Og det her, det er så min hjemmelavede rugemaskine, som jeg lovede at lægge en video ud af. Og den med at lave sammen med min hund, som åbenbart lige mente, han gerne lige vil være med. Den består simpelthen bare af et gammelt skab, som vi har isoleret med flamingo. Hvis jeg lige åbner her, så kan I se. Nu er der meget beskidt ned i den, efter at have udryddet vakler, men jeg har ikke lige fået ryddet op i den. Se, den er isoleret her, med flamingo hele vejen rundt. Så består den af en pære og en pærefatning, hygrometer, en blæser. Og så mit vendingssystem, det er sådan en håndtag her, som går ind til sådan en akse, hvor jeg har limet en æggebak fast på med skum. Og så rev jeg den bare af, dengang der var 3 dage tilbage til, at æggene udklikkede, så jeg ligesom kunne se, hvad der skete. Så lagde jeg æggene ned i bunden. Og så der var 3 dage tilbage, der lagde jeg også 3 vandbæger derned, med vand i til at holde luftfugtigheden op. Så heromme, der har vi de 2 termostater. Den ene termostat, den er, hvor der står styring på. Den er til at styre temperaturen i selve kassen. Den anden, hvor der står alarm, det er faktisk bare gejl. Så sidder den så, når temperaturen kommer under 35 grader, det vil sige, hvis pæren den springer, så får vi en sms. Fordi min far arbejder med alarmer, så det er bare sådan noget gejl, han lige har lavet. Og i kassen her, det der alle strømforsyningerne er samlet til styringen, pæren, og så blæseren derop. Og heromme på bagsiden, der har jeg sådan en lille luftspil, jeg kan åbne til, når kyllingerne kommer ud. Det er sådan set det. Det var min rugekasse.